Til at lave hindbærmargarine skal vi bruge frysetørret hindbær, sukker, flormelis, mandelmel, noget farve og nogle æggehvider. Jeg starter med at komme min frysetørrede hindbær ned i en si, og så presser jeg bare hindbæren igennem, uden at få de der små hindbærkerner igennem, så jeg har en helt fin pulver. Så skal jeg piske æggehviderne bare til bløde toppe, og så tilsætter jeg omkring halvdelen af sukkeret, og pisker i cirka 2 minutter, inden jeg så tilsætter den næste halvdel, og pisker massen her til nogle seje merengstoppe. Så efter cirka 2 minutter mere, så burde din merengs være klar. Så skal vi have siddet de tørre ingredienser, som er flormelis og mandelmel. Så det kommer jeg bare igennem en si. Og her er vi så klar til at vende vores masse sammen. Og der skal vi ikke lige glemme vores hindbær, som vi gjorde klar før. Det skal også i dejen. Og på det her tidspunkt kan vi også tilsætte lidt farve, hvis du altså ønsker det. Det er helt op til dig selv. Så vender jeg faktisk bare ind til, at jeg har den her karakteristiske meringsdej-konsistens, hvor den skal ligesom kunne strække sig og være sådan en lang løber, som ikke bare brækker op i stykker, når man lader den løbe af spanden. Så sprøjter jeg nogle små macaroons ud. Og de skal så have lov at stå i en halv time til 2 timer. Og det kan altså variere meget alt efter luftfugtigheden den dag, du laver macaroons. Men det er vigtigt, at de får en overflade. Sørg for at banke din bageplade godt ned i bordet, så du får jævnet dine macaroons helt ud. Så skal vi lave en hvid chokoladeganache af honning, chokolade, fløde og nogle frysetørrede hindbær igen. Jeg kom lige honning, fløde og chokolade i mikroen, og så tilsætter jeg egentlig bare hindbær, når jeg lige har fået det rødt sammen. Det er meget nemt at lave det her fyld, og det smager super godt. Når det er rødt godt sammen, så kan du bare lade det stå ved stuetemperatur i en times tid, eller hvor lang tid der går, før du skal bruge det. Og så får det en lidt mere fast konsistens, så man kan sprøjte ud. Så mærker jeg lige overfladen af mine macaroons, inden jeg sætter dem ind i ovnen og bage. De her skal lige have lidt mere. Man kan se, at de stadig hænger en lille smule fast i mine fingre. Så har de ellers været ind og bage og har fået den her fine fod nede langs kanten. Og så er de klar til at blive fyldt. Jeg skal love jer for, at de smager super godt, de her hindbærmacaroons, så jeg håber, I har lyst til at prøve at lave dem. Jeg valgte så lige at dekorere mine macaroons yderligere med noget hindbær, hvor jeg lagde et stykke papir hen over halvdelen af dem, og så drysser jeg ellers noget hindbærstøv ned over den anden halvdel, så de får sådan en skarp linje med hindbær på den ene side og ingen hindbær på den anden. Så er det klar til servering. For at få opskriften, så trykker du på linket under videoen, og så kommer du direkte ind på opskriften inde på min blog. Tak fordi du så med.